Halvflydende bliver aflæst for flere forskellige ting, blandt andet ildkrav, fluorescens og bevægelighed. Det her det er det utilsåede glas, og ovenover der ser vi en fakultativt anaerob, der er altså vækst fra toppen af glasset og helt ned i bunden af glasset, og den er ubevægelig. Der er altså ikke vækst fra bakterien og ud i siderne. Her ser vi en aerob bakterie i det tilsåede glas sammenlignet med det ikke dyrkede glas. Og her ser vi, at der er ingen vækst i den anaerobe del af glasset, men kun i den aerobe del. Og vi ser også, at bakterien laver fluorescens, altså grønfarvning af mediet i glasset. Grunden til, at vi kun ser fluorescens i toppen af glasset, er selvfølgelig fordi, at bakterien er aerob og kun vokser her. Her ser vi en fakultativt anaerob bakterie i forhold til det utilsåede glas. Vi ser, at der er vækst hele vejen fra toppen og ned i bunden af glasset, altså både aerob og anaerob vækst, og at bakterien er bevægelig, det vil sige, at den har vokset ud i selve mediet og sløret mediet. Her ser vi en fakultativt anaerob bakterie, som vokser fra toppen af glasset og ned i bunden af glasset. Denne her bakterie er ubevægelig, selvom man ser, at der bliver lavet små lommer, som skydes ud i mediet. Den her dannelse af luftlommer kan være mere udtalt, og der kan man godt blive i tvivl, om den er bevægelig eller ej. Hvis man sammenligner med vores tidligere bevægelige bakterier, så vil man se, at bakterier i den midterste glas ikke er sløret, i modsætning til det øverste.